De største tanker er tit de sværeste at forstå. Men her får du en genvej, både til tankerne og dem, der har tænkt dem. De mennesker, der har sat skarpe aftryk på vores historie. Første gang jeg stødte på Kierkegaards begreb om fortvivlelse, så tænkte jeg, Gud, kan filosoferne også sige noget om mennesket? Kan filosoferne sige noget om mig? Han er den største filosof i Danmarks historie, og hans arbejde med at forstå tilværelsen taler stadig direkte til os i dag. For eksempel, når det handler om fortvivlelse. Mennesket har det problem, at det ikke kan gennemskue sig selv. I 5 skarpe får du i dag muligheden for at forstå både Søren Kierkegaard og fortvivlelsen lidt bedre. Vi giver dig 5 skarpe punkter på 20 minutter, der skærer ind til benet på de tanker, Kierkegaard gjorde sig om fortvivlelse. Fortvivlet fra begyndelsen. Mulighedens fortvivlelse. Nødvendighedens fortvivlelse. Endelighed og uendelighed. Og at give slip på sig selv. Søren Kierkegaard blev født i København i 1813, som den yngste af en søskendeflok på 7. Faren var en velhavende købmand, så Søren Kierkegaard kunne derfor gå på universitetet, uddanne sig til teolog og senere leve af sit forfatterskab. Et forfatterskab, der har placeret ham som en af de største tænkere i verdenshistorien, og stadigvæk helt aktuel, når det handler om det liv, vi alle sammen skal forholde os til. Han levede hele sit liv i København og blev konfirmeret i Trinitatis Kirke, som de fleste nok kender som Rundetårn i 1829. Og fortvivlet, det var han fra starten. Nummer 1. Fortvivlet fra begyndelsen. For Kierkegaard er det at blive født som menneske endnu ikke at være blevet et helt menneske. Kierkegaard skrev en bog, der hed Sygdommen til døden. Den bog handlede om fortvivlelse. Bare 6 år senere blev det Kierkegaards egen tur. I 1855 faldt han om på gaden den 2. oktober. Her blev han indlagt på Frederiks Hospital og døde den 11. november kl. 9 om aftenen. Det her sted blev Kierkegaards slutning, men Kierkegaard har også noget at sige om begyndelsen. Det at være menneske er en opgave. Når man ikke er blevet menneske endnu, så er man fortvivlet. Men det ved man ikke altid. Hvorfor er du fortvivlet, min sjæl? Hvorfor skælver du i mig? Man ved det faktisk sjældent. Så Kierkegaards opgave er at forklare mennesket, at det faktisk er fortvivlet. Det at blive menneske, det går ikke lige så let, som det går for dyret at blive et dyr. Fuglen, den udklækker sig selv af ægget og bliver til en stor fugl. På samme måde vokser mennesket selvfølgelig også fra barn til voksen. Men selve det at blive til et menneske, eller et selv, som Kierkegaard kalder det, ja, det kræver en enorm refleksion og nogle enorme valg. Det vil sige, at vi skal finde ud af, hvem vi selv er. I dagligdags tale vil vi sige, fortvivlet, ja, det er, når man er trist, ikke? Barnet er trist over, at det har tabt en ballon, eller at der ikke er mere lavkage, eller man er trist over, at det regner. Men i Kierkegaards betydning betyder fortvivlet noget meget mere alvorligt. Fortvivlet er ikke at være blevet menneske endnu. Det kommer egentlig af det tyske Verzweiflung, altså noget med 2, som de siger i tysk, ikke? Zwei. At man er splittet, man er endnu ikke blevet et med sig selv. Kierkegaards eget eksempel på det her er, at det er ligesom et menneske, der bor i kælderen af sit eget hus. Så er desto værre dette sørgelige og latterlige, de fleste menneskers tilfælde, at de i deres eget hus foretrækker at bo i kælderen. Kierkegaard vil sige, at de fleste mennesker ønsker at holde fast på deres egen selvforståelse. Derfor bliver de forbitrede, hvis man prøver at hive dem ud af der, hvor de er. Men det er fordi mennesket endnu ikke har gennemskuet sig selv. Kierkegaard foregriber på en måde, eller forbereder den moderne psykologi ved at indføre den idé, at mennesket faktisk ikke fra begyndelsen kan gennemskue sig selv. Og at det først igennem at se ind i sig selv, begynder at kunne udfolde sig selv. Lidt firkantet sagt kan man sige, at det er lidt ligesom hvis mennesket ser sig i et spejl og blot ser et menneske, men ikke ser lige præcis sig selv. Hen, kig, smil, løft øjenbrynene og ud igen. Så er du styr på det. Så når mennesket er fortvivlet fra begyndelsen, så er det fordi det ikke er et dyr, men netop et menneske. Det er ikke bare hvad det er, men det må forholde sig til sig selv, og det er en stor opgave for mennesket. Det at være menneske er en opgave. Simpelthen på jagt efter vores eget jeg. Og når man ikke er blevet menneske endnu, er man fortvivlet. Man er splittet og bebor kun en lille del af sig selv. Og måske er man kun opmærksom på mulighederne. Nummer 2. Mulighedens fortvivlelse. At fortvivle, det er at være splittet. At være splittet kan man være, fordi man er en sammensætning. Man er en sammensætning af nødvendighed og af mulighed, siger Kierkegaard.
Det er ligesom at køre på en vej. Det giver 2 muligheder for at køre i grøften. Den ene grøft, man kan køre i, det er mulighedens grøft. Når man kører i mulighedens grøft, så virker alting muligt for en. Man kan så at sige ikke bevæge sig. Det er lidt ligesom hvis man går på is. Man kan ikke støde fra på noget, men man glider bare hele tiden, fordi man er hele tiden optaget af at kaste ud og kaste frem og lave projekter. Holberg kalder det en projektmager. I dag vil vi bare kalde det folk, der har gang i alt muligt. Vi skal sætte det gamle stuehus i stand, vi skal sætte det hus der i stand, vi skal have lavet en stald, vi skal have renoveret laden. I virkeligheden en meget tidstypisk lidelse, det her at fortvivle muligt. Altså, at man hele tiden definerer sin identitet ud fra, hvad man har gang i. Man spørger jo ikke længere sin borddame, hvad har du så gentaget med succes de sidste 10 år? Man spørger, hvad er du ved at blive til? Hvad har du gang i? Hvad laver du? Jo, det er sådan noget ret teknisk, ja. Noget mikrobiologi. Hvem er dig? Jeg er pædagog. Okay. Man kan forestille sig for eksempel et menneske, der hver gang det er til fest, taler om, skal vi ikke snart holde en fest? Skal vi ikke snart lave en fest? Jo, vi er til fest lige nu. Men i virkeligheden går han kun op i at kaste ud og lave nye idéer. Han er egentlig ikke interesseret i at være i det, der er nu. Jeg vil gerne benytte muligheden for ligesom at fortælle min historie videre, så andre unge mennesker. Ved du hvad, Thomas? Kan du have en god dag? Så det handler om for Kierkegaard, det er altså at få nødvendighed ind i muligheden, således at man også kan sætte fra. Kierkegaards egen formulering er, at man har ikke kraft til at bøje sig selv. Man må have en kraft til at bøje sig selv, for at kunne finde nødvendighed i verden. En af konsekvenserne af det er sådan lidt populært sagt, at man glemmer at gribe nuet og være i nuet, der hvor man er. Og selvfølgelig selve kan sige, at forholde sig til døden, og det, at man en dag skal begraves på en kirkegård, er ikke noget, som den mulige fortvivlede egentlig forholder sig til, for det er hele tiden noget, der er ude i fremtiden. Her ligger han så, Søren Kierkegaard, Danmarks mest kendte filosof. Og egentlig er det jo ret ydmygt. Han ligger her i fred, står der, men der er ikke gjort noget stort ud af graven. Fortvivlelsen i muligheden er egentlig grænseløsheden. Det er det, at der ikke er nogen grænser for, hvad jeg kan blive til, eller hvad jeg kan være. Og det gør, at jeg på en måde bliver fantastisk. Jeg forestiller mig, jeg kunne også bo i Palermo, eller jeg kunne også tage en anden uddannelse, eller lade mig skille og gifte mig med en anden. Det, at jeg så at sige mangler nødvendighed, det er ligesom barnet, der plaprer, som der bare hele tiden kaster vokaler ud af munden. At køre i mulighedens grøft er ligesom at gå på is. Man kan ikke støde fra og er hele tiden optaget af at planlægge projekter ud i fremtiden. Man definerer sig hele tiden ved det, man er på vej til, i stedet for at forholde sig til det, man er i. Nummer 3. Nødvendighedens fortvivlelse. Hvis det at fortvivle muligt, det er hele tiden at kaste ud og vokalisere, ligesom barnet, så er det at fortvivle nødvendigt, at man kun kan tale konsonanter. Man kan ikke ånde, man kan ikke sige noget. Man mangler så at sige, man mangler vokaler for at kunne sige noget. Så hvis et menneske besvimer, så vil man straks komme og sige, hent noget vand. Men hvis et menneske fortvivler nødvendigt, så burde det, man ville sige, det var, hent noget mulighed. Den, der fortvivler nødvendigt, har ikke kraften til at kaste noget ud. Han har ikke kraften til at bøje verden. Så den, der fortvivlede muligt, var den, der ikke kunne bøje sig selv. Han kunne ikke begrænse sig selv, men den, der fortvivler nødvendigt, kan ikke på nogen måde se, at verden kan være anderledes, end den er. Det kan for eksempel være mennesker, der går enormt meget op i penge, og ikke kan forestille sig, at Gud, vi har jo ikke råd til det, og det er jo også rigtigt på en måde. Men nogle gange handler det om at se muligheder, og så realisere det, så handler det ikke bare om penge. Eller det kan være, at man synes, man sidder fast i sit job, og siger, ja, men der er stor arbejdsløshed, og hvordan skal det dog nogensinde gå? Men den, der fortvivler nødvendigt, kan ikke se, at der faktisk kan skabes muligheder, hvis bare man begynder at ændre lidt på livet. Så lige så vel som den mulige fortvivlelse er tidstypisk, så er den nødvendige også. Og jeg vil synes, at meget politik i dag er bygget op omkring nødvendig fortvivlelse. At man ikke længere forestiller sig en verden, der kan være anderledes. Frem mod 2020 vil der kun være 3 personer i arbejdsstyrken for hver folkepensionist. Derfor skal vi arbejde mere. Det, der er sket med politikken, det er, at den er holdt op med at drømme.
og at den er blevet en reaktion. Det vil sige, at den reagerer hele tiden på andre ting, der sker. Regeringen vil bringe Danmark ud af krisen. Dermed taler den i nødvendighed. Ozonlaget opfører sig sådan, så må vi gøre sådan. Krisen opfører sig sådan, så er vi nødt til at stramme, så er vi nødt til at fyre. Status efter 8 måneders sejlads med Vestager Thornings dobbeltskolder med Søvndal som letmatros er nemlig, at regeringen har skubbet 5.000 mennesker varigt ud af arbejdsudbuddet. Det hele tiden at begrunde ting med nødvendighed er blevet en måde, som politikken fungerer på, i stedet for at sige, det ville også være godt, hvis vi havde sådan et samfund. Vi skal alle sammen yde det, vi kan til fællesskabet. Og dermed, hvad kan man sige, er nødvendighedens fortvivlelse blevet en samfundsmæssig tilstand. Personligt vil jeg mene, at det er værst at være nødvendigt fortvivlet, at man ikke kan se nogen som helst muligheder. At være muligt fortvivlet, så har man dog idéer og glæde ved dem, som man kan leve på. Det er klart, at for Kierkegaard handler det om at få den syntese til at gå op mellem mulighed og nødvendighed. Altså at hæve fortvivlelsen er at få syntesen til at gå op. Det skal til at slutte. Ligesom man kan fortvivle muligt, kan man altså også fortvivle nødvendigt, hvor man slet ikke kan se, at verden kan være anderledes. Så man skal have fat i både mulighed og nødvendighed, hvis man skal undgå at lande i grøften. Og det er ikke det eneste, der skal gå op. Nummer 4. Endelighed og uendelighed. Der er en anden syntese, som mennesket skal til at gå op, nemlig syntesen mellem endelighed og uendelighed. Det kører på en vej, og det kan køre i begge grøfte, i den endelige grøft eller i den uendelige grøft. Det mest normale i dag, det er at køre over i den endelige grøft. Det vil sige, at man fortaber sig i denne verdens helt almindelige gøremål. I at få tjent sine penge, passe sit job, få sig en karriere, købe sig et hus, få nogle flere fladskærme, hente sine børn. Alle de ting, som kan synes vigtige, og som Kierkegaard jo ikke vil have, man skal fjerne sig fra, men man tror, at det er alt, der er i verden. Man glemmer så at sige, at der er nogle åndelige dimensioner, hvor man kan blive til noget andet. Så det man gør, det er egentlig bare, at man bliver sin tids menneske. Man følger den form, som verden tilbyder en, som far, som børsmaler, som bilist. Alt det her, som man bare gør, så, som Kierkegaard siger, så er man afslebet som en rullesten og kurant som en gangbar mønt. Altså man er bare i omløb. Men man er ikke sig selv, man er bare sin tids menneske. At fortvivle uendeligt er en lidt mere sjælden lidelse, men er det, at man på en måde forsvinder væk fra denne verden. Ikke? I daglig tale taler vi om elfenbenstårnet, at man bliver i elfenbenstårnet eller sådan noget. Det kan for eksempel være, at man er brændende kommunist. Og man bliver ved med at tale om, at når en dag revolutionen kommer, så sker det, og så sker det. Og så man lever i den her åndelige verden, men man glemmer så at sige at leve også som sin tids menneske. Så på den måde så er der altså to grøfter, som man kan falde i. Man kan så at sige mangle ånd, eller man kan leve kun i ånd. Og det er henholdsvis endelighedens fortvivlelse og uendelighedens fortvivlelse. Hvorfor er du fortvivlet, min sjæl? Hvorfor skælver du i mig? Vend på Gud. Så det vigtige for Kierkegaard er, at man ikke fortaber sig for eksempel i religiøsitet eller ideologi eller filosofi, eller hvad man nu kan forestille sig af åndelige sværmerier, men at man også får et liv til at fungere som menneske til dagligt. Og det er det, som der egentlig menes med syntese. Det betyder ikke en ligevægt mellem to ting, det betyder, at det går op. Hvad vil det sige, at livet går op? Ja, det vil på en måde sige det, at fortvivlelsen bliver hævet. Altså at man ikke har sine forskellige afdelinger i livet for arbejde og for børnepasning og for fritid, men at man får livet skruet sammen på en måde, så man både er ånd og kropsligt menneske i det samme liv hele tiden. Det er de færreste mennesker, der kan finde ud af det. Men vi må sætte det som en mulighed, at det kan lade sig gøre. Så på en måde så har Kierkegaard sagt, ligesom nogle kristne har sagt, mennesket er forbandet. Hvordan kan vi hæve forbandelsen? Kierkegaard siger i stedet for, mennesket er fortvivlet. Hvordan kan vi hæve fortvivlelsen? Ja, det er en livslang opgave. Det mest normale i dag er, at man fortaber sig i de almindelige gøremål, altså i endeligheden. At fortvivle uendeligt er lidt mere sjældent, men viser sig ved, at man lever i en åndelig verden og glemmer helt at være sin tids menneske. Nummer 5. At give slip på sig selv. Det at hæve fortvivlelsen handler om én ting mere, nemlig først at blive sig selv, og så give slip på sig selv. Altså, man må se, at man ikke bare er et menneske, ligesom alle andre, men at man er netop sig selv. Det betyder ikke, at man er bedre end de andre, eller at man skal overgå de andre.
At blive sig selv handler heller ikke om, at man skal gennem selvhjælpsbøger eller bjergbestigning realisere sig selv. Nej, det handler om, at man skal se i spejlet og se noget helt specielt, nemlig sig selv. Lige nu der er meget fedt på og meget væske. Jeg er ikke bare min tids form, jeg er mig. Jeg kan ikke vågne op i morgen og tænke, shit, jeg skulle aldrig nogensinde have fået tatoveret horror i panden og flagermus i hele ansigtet. I virkeligheden så handler meget af det med at hæve fortvivlelsen for Kierkegaard om at blive autentisk eller blive gennemsigtig. Det vil sige at se ind i sig selv. Og den, der kan se langt nok ind i sig selv, ser, at han netop ikke er sin egen herre, men at han skylder sit liv og sig selv til noget, der er meget større end ham selv, og det er for Kierkegaard guld. Her blev Kierkegaard konfirmeret i 1829, men for Kierkegaard handlede det ikke om en ydre konfirmation, det handlede om en indre. Så den indre konfirmation handler for Kierkegaard om at få hævet fortvivlelsen. Men det er ikke noget, en anden kan gøre for en. Det er en bevægelse, man selv må gøre. Der er altså 2 fortvivlelser, vi skal have løst her. Det ene er, at man kan være i et misforhold til sig selv. Det andet er, at man kan være i et misforhold til Gud. Og det at få løst misforholdet til Gud kræver, at man ligesom bekræfter ham inde i sig selv. At man bekræfter, at man ikke er sit eget ophav, men at Gud er det. Det vil sige, at hæve fortvivlelsen handler også om at se, at man er del af noget meget større end sig selv. Så i sidste ende, så handler ophævelsen af fortvivlelsen faktisk om at tro. I virkeligheden, at noget menneskeligt må gå under, for at man kan blive en anden type menneske. Nemlig det menneske, der er en del af Gud. Men det er jo ikke alle os, der synes, at det er lige den letteste opgave i verden. Så for os andre, der må vi i mellemtiden prøve at få de 2 synteser til at gå op. Syntesen mellem nødvendighed og mulighed, og mellem endelighed og uendelighed. Det at hæve fortvivlelsen handler altså dels om at blive sig selv, og så at give slip på sig selv, og se, at vi er en del af noget større. For at hæve fortvivlelsen må vi med andre ord, i hvert fald ifølge Kierkegaard, tro på Gud. Det var 5 skarpe om Kierkegaard og fortvivlelsen. Og du ved altså nu, at Søren Kierkegaard siger, at mennesket er fortvivlet fra begyndelsen. Hvorfor er du fortvivlet, min sjæl? Fordi vi kun bebor en lille del af os selv. Du ved også, at Søren Kierkegaard beskrev mulighedens fortvivlelse som den mest tidstypiske fortvivlelse, hvor vi konstant planlægger, uden at forholde os til lige nu. Det er som om, at alt jordisk... Ja. Men man kunne også risikere at ende i nødvendighedens fortvivlelse, hvor man ikke kan fantasere og drømme længere. Vi skal alle sammen yde det, vi kan til fællesskabet. Du ved også nu, at Kierkegaard talte om uendelighed og endelighed. En anden syntese, mennesket skal have til at gå op for at komme ud af fortvivlelsen. Og så ved du, at det i sidste ende handler om at give slip på sig selv. Opdage, at vi er en del af noget større og tro på Gud. I hvert fald, hvis du spørger Søren Kierkegaard.